I den her video, der vil vi gerne fortælle lidt om, hvordan vi udvælger den sædcelle, vi skal befrugte med. For når vi laver ICSI med en mikromanipulator, så er det også mennesker, der udvælger, hvilken sædcelle vi befrugter ægget med. Så vi mangler den der naturlige selektion op igennem livmoderen, der sker ved naturlig befrugtning. Men vi gør 2 ting for at efterligne og vælge den allerbedste sædcelle. Vi bruger sådan en chip her, hvor sædcellerne skal svømme op igennem en membran for at efterligne den naturlige selektion. Dem, der så kommer igennem, det er de allerbedste. Og af de allerbedste sædceller, der bruger vi så et ekstra selektionsstep, hvor vi putter dem ned i noget medie, hvor kun de mest modne sædceller ligger sig stille, så vi kan se og udvælge de allerbedste sædceller. Og det ser ud ligesom herovre på skærmen. Der har vi fundet en sædcelle, der er fin og knækket halen, og så suger vi den op i vores pipette, så vi kan gå over og befrugte ægget.